Dette er en informationsvideo om Made Collection, Belit Lightings døgnrytmebelysning. Videoen gennemgår fordelene ved døgnrytmebelysning. Du får viden om, hvordan lamperne skal placeres og hvordan de betjenes. Døgnrytmelamperne efterligner sollys, og ligesom solen ændrer sig i løbet af døgnet, ændrer lampernes lys sig også. Lys påvirker receptorer i øjet, så der produceres hormonerne serotonin og melatonin. Det er hormoner, der bidrager til, at vi er aktive om dagen og sover godt om natten. Med døgnrytmelys kan vi styrke brugernes døgnrytme, deres søvn og generelle fysiske og psykiske helbred. Effekten er bedst, hvis lamperne er tændt hele døgnet og hvis de er placeret tæt på brugeren i øjenhøjde. Døgnrytmelys-konceptet består af forskellige typer af lamper. Der er døgnrytmelamperne, der er sensorstyrede natlamper, og der er lamper til gang- og trappearealer. Soulmate og Roommate-lamperne har indbygget døgnrytmelys, som efterligner solens lys. Lamperne skifter automatisk farve og lysstyrke i løbet af dagen, og om natten giver de et svagt vågelys. Lamperne placeres så tæt på brugeren som muligt i øjenhøjde, så opnår vi den bedste biologiske effekt af lyset. Soulmate Mobil og Roommate bord kan placeres på en flade, gerne inden for 1 meters afstand fra brugeren, f.eks. en vindueskarm, eller et spisebord, eller et skrivebord. Roommate gulv kan placeres på gulvet, gerne inden for 1 meters afstand fra brugeren. De mobile lamper kan bruges både i boligen og i fællesarealer. Roommate plafond monteres i loftet i borgerens bolig. I fællesarealer monteres Soulmate pendel over et bord i ca. 70 cm højde, og Soulmate plafond monteres i loftet. Døgnrytmelamperne styres med samme slags betjeningspanel, som har 3 knapper. Hvis man vil skrue op for lyset, kan man trykke på knappen med den store sol. Hvis man vil skrue ned for lyset, kan man trykke på knappen med den lille sol. Hvis man oplever, at lyset er skarpt, er det bedre at skrue ned for lyset end at slukke. Lidt lys er bedre end ingen lys. Hvis man har ændret lyset ved at skrue op eller ned, vil lampen automatisk vende tilbage til døgnrytmelys. Så sikrer vi de bedste lysforhold for brugeren. Hvis man ønsker at slukke for lampen, kan man trykke på knappen med tænd og sluk-ikonet. Lampen vil så automatisk tænde igen næste morgen. Næste gang man tænder for lampen, vil lyset igen stemme overens med døgnets lys. Døgnrytmelamperne kan kobles sammen i zoner og styres ved brug af fjernbetjeninger. Fjernbetjeningerne fungerer præcis ligesom betjeningspanelet på lamperne og gør det muligt at indstille lyset på afstand. Roommate væglampen bruges som natlampe ved sengen. Den findes som natlampe i 2 modeller, som giver et dæmpet lys, der understøtter søvnen. En model, som tænder automatisk, når det bliver mørkt, og en model, som tænder med bevægelsessensor. Hvis man ønsker mere eller mindre lys i natlampen, kan man skrue op og ned for lyset ved at dreje på knappen på siden af lampen. Hvis man ønsker at slukke for natlampen, kan man dreje på knappen på siden af lampen, indtil den siger et lille klik. Roommate væg kan også bruges på gangarealer og fællesrum, men her styres lamperne centralt. Bathmate bruges som natlampe på badeværelser, toiletter eller i fælles køkkener. Badeværelseslampens lys styres helt automatisk af enten en mørkesensor eller en bevægelsessensor, så den skal ikke betjenes manuelt. Bathmate kan også bruges på trappearealer, men her styres lamperne centralt. Hvis du har spørgsmål om lamperne, så er du velkommen til at kontakte Belit Lighting.